Nå, skal jeg jo ligesom fortælle om trækmetoden. Og ja, det er en skud med, at jeg bare var alene. Trin 1, det er generelle forhold. Og det handler om at sortere markeder fra, baseret på generelle forhold. Og virksomheden de vurderer, om markedet det lever op til nogle grundlæggende kriterier, som geografiske og samfundsmæssige forhold, og så politisk stabilitet og økonomiske rammer. Og hvis et marked ikke opfylder de her krav her, så bliver det hurtigt frasorteret for at fokusere på de mest lovende markeder. Så har vi trin 2, specifikke produkt- og markedforhold. Her analyseres de lande, der klarede trin 1, for at få mere specifikke forhold som konkurrencesituationen og forbrugernes købekraft, og så distributionsmulighederne. Det her trin her, det sikrer, at markedet det passer til virksomhedens produkt. Så har vi trin 3, det er valg af marked. Og her afhænger det af, hvor stramme kravene de er fra virksomheden, de har stillet til i screeningen af potentielle eksportmarkeder i trin 1 og trin 2. Og i det her trin her, der prioriteres de markeder, der har størst potentiale baseret på analyserne fra de tidligere trin. Så man vælger ligesom det eller de markeder, hvor chancerne for succes den er størst. Så har vi trin 4, beslutning om få eller mange markeder. Og så det er jo ligesom efter udvælgelsen af markedet, så besluttes, hvordan markedet skal bearbejdes. Altså enten ved en bred markedsføring eller en fokuseret strategi rettet mod specifikke segmenter. Jeps. Så har vi trin 5. Det er marketing mix. Og her vælger virksomheden, hvilken marketing mix den vil anvende, og hvilken betydning det har for marketingplanen. Så altså hver enkelt handlingsparameter skal analyseres og vurderes. Og så bliver der for eksempel stillet spørgsmål, som de her, og det er, passer produktet til markedet, eller skal der ske en tilpasning? Eller så bliver der spurgt om, hvilket prisniveau skal gælde, og hvilke omkostninger skal lægges oven i fremstillingsprisen, og hvilke muligheder er der for valg af distributionskanal, og hvordan skal promotionsparametrene anvendes. Så ja, det er jo ligesom hvad jeg havde.